Det er vi strukturen og overblikket for dem, kan man sige. Hvor vi sagtens kan ligge og lege og grine på gulvet eller yoga og lave sjov og blade. Men vi er også de voksne, som prøver at styre tingene i den retning, som de selv ønsker. Jeg hedder Thomas Gammelgaard. Jeg er afdelingsleder her i SUF Nordsjælland, som er bosiddende i Hillerød. Vi har adresse på Torvet 5. Vi er et bostøttetilbud for unge, og der har vi 10 pladser. Jeg hedder Christoffer Larsen. Jeg flyttede hertil i starten af januar måned, så det er forholdsvis nyt for mig. Jeg hedder Victoria, jeg er 18 år, og jeg har boet her siden starten af oktober. Vi går meget op i at se vores unge hver dag, og det gør også, at man kan sige, vores relation bliver tæt. Altså, jeg kommer herop hver dag, næsten hver dag. På nogle onsdagen, der har jeg sådan fri for dem. De er dejlige at være sammen med, og de er gode til at komme med initiativer, som vi skal lave sammen med det. Hvad skal I lave nu? Vi laver sådan noget med wraps. Christoffer laver rigtig meget mad her, og så prøver vi at få de andre unge til at lave mad. Det er mest Christoffer, der står for det lige nu, ikke? Christoffer? Jo. Det er også helt fint med mig, for jeg elsker at gøre det. Ja. De unge vil gerne komme og spise det, til gengæld. Relationen bliver også skabt med, at vi viser, at vi er til rådighed, at vi er her. Vi har over 24-7. Man kan altid få fat i os, hvis der er noget, også om natten. Jeg var syg på et tidspunkt. Jeg ringede til Vanille kl. 4 om natten, fordi jeg ikke kunne få vejret og sådan noget, og så talte hun mig så til ro. Det er ligesom sådan et sikkerhedsnet på en eller anden måde, at der er, og det er rigtig rart, når man ikke har det sådan den der tid. De må skrive det, der betyder noget for dem, og de skriver faktisk rigtig mange positive og fede ting, synes jeg. Du er god nok, som du er, og smil, du fortjener at være lykkelig. Rigtig mange af vores unge er jo rigtig kreative og kan ikke rigtig finde ud af, hvordan man skal bruge det der kreative. Så jeg tænkte, det kunne være en start på, at man har lov at male på væggene. Ja, jeg deltager i hvert fald i stort set alle aktiviteterne. Ja, jeg prøver i hvert fald også selv at gøre det. Jeg er lidt svært ved at komme op morgen. Ja, også mig. Og med gode relationer og tryghed, så kan vi komme langt sammen. Så det kan man sige, det er lidt det, der kendetegner os.